Hey, good morning, Mads Femre. Jeg har lige fået et dejligt langt morgen shower, så jeg er sådan helt fresh. Og nu skal jeg i gang med at læse. Og min bog, den er jo på min computer, så tror jeg vil ligge her. Lave mig noget af det sidste great coffee, jeg har. Og så eventuelt lige fikse noget morgenmad. Jeg tror måske, jeg er nødt til at gå hen lige handle lidt. Fordi vi har ikke rigtig noget mælk til havregryn og sådan noget der. Ja. But anyways. Jeg havde en virkelig, virkelig en god, hyggelig aften i går, efter jeg havde siddet og læst lektier et stykke tid. Så begyndte jeg at spille Red Dead Redemption på opfordring af min gode kammerat Daniel over fra seminariet af. Og jeg sad og spillede og sådan, og tænkte, nå, så kan jeg lige godt bare tænde for livestream samtidig med, fordi jeg sidder alligevel bare og stener. Kunne det være meget hyggeligt lige at snakke med nogen. Og så havde vi bare, der sad bare 6 bros fra The Devil Vlog Nation, og så kom der nogle international dudes. Så sad vi bare og snakkede, og det var fandme hyggeligt. Hold kæft, hvor vi hyggede os. Vi snakkede bare om alting, generelle YouTube-tendenser og alt det der. Det var sådan en virkelig god stream. Der var ikke ret mange. Vi spillede til det niche-spil fra 2011. Så det var bare, det var fabulous. Det var det virkelig. Det var virkelig hyggeligt. Nå, inden jeg slukker kameraet og går i gang med mine ting, så er jeg jo lidt på skideren lige, fordi jeg skal sende mit kamera ind til computersalg. Jeg har jo heldigvis det ekstra fra Canon, jeg fik af dem. Og så har jeg mit helt gamle, hvis det er sådan lidt sketchy, om det virker eller hvad det gør. Så der er et vloggingkamera, men det gode her, det bliver jeg sgu nødt til at sende ind, fordi der er fandme en eller anden løs forbindelse eller et eller andet. Og det har der jo været længe. Jeg har bare ikke lige fået det sendt ind, fordi det har så virket fint nok jo. Og så kender jeg det som mennesker. Om if it's not broken, don't fix it. Så jeg tror at desværre, I kommer til at leve med lidt larm for autofokus i det næste i det kamera fra Canon, og så det gamle kamera, som bare er fucked up med hvide balance og alle sådan nogle ting. Det plejer jo at tage gerne et par uger, inden man får noget tilbage fra de der internetforhandlere, når det skal repareres. En lille update på kamerasituationen fra I så fra vloggen i går, at jeg kunne ikke tænde det. Og det lyder simpelthen så mærkeligt, at man sådan, når man kigger som daily vlogger og kigger ind i et nyt kamera, så er det bare sådan helt, det er sådan en mærkelig fornemmelse. Nu kender jeg jo heldigvis jer jo, en af de helt gamle, som I kan se, det gamle kamera. Altså, jeg er spændt på at høre, hvordan det lyder, fordi det har jo virkelig, der har virkelig brugt det hardcore som timelapse kamera i mange forskellige øje med business og sådan noget. Altså, jeg er rimelig spændt på at se, om det overhovedet er, og det overhovedet matcher op til det kamera, jeg bruger normalt. Jeg kender rutinen nu efterhånden, at det er søndag, der skal være klar til en ny uge. Så alle de der huslige ting, at de skal gøre sådan noget. Jeg skal støvsuge inden, når hun lige kommer hjem, fordi det er lidt lækkert. Og skal bare ordne all the clothes. Oh. I hate it, man. Det her, det er det ultimative mest nederen ved at vaske tøj. Det er, hvis man bor en opgang, og man kommer herned, og så er der en, der er i gang med at vaske i forvejen. Og så står der så. Jamen, du kan få lov til at komme igen lige om 22 minutter, så er det måske din tur, med mindre at de har jo noget mere. First world problems. Jeg siger det hver uge. Det er fucking irriterende. Okay, det er jo ekstra, ekstra shit i hver dag. Hold nu kæft. Det vælter bare ned. Jeg står lige herude, og vi trækker den frisk luft. Det er ikke der lige der er klamt ned i vores kælder. Det her, det er derfor. What? I dag styrer vi de lækre kaffeabstinenser bare ved at dufte det. But no cup for me. Det er virkelig varmt. Åh, nu ser jeg svedet ud. It's too funny. Jeg kaster mit sko efter, når det svøber i vand. Åh, kæft. Og det er næsten lige før, jeg hellere vil have cyklet den tur der, end jeg sidder og læser den bog her lige nu, Nina. Det kan du først, jeg bare skal cykle. Skal det gøre noget? Skal det være? Dejligt vejr. Det er betalt telefon her i lommen. Jo. Den er ikke våd, vel? Så er det måske nærmere. Jeg vil gerne mit ansigt her. Jeg synes, det ligner, du har sådan en pikhår ned i håret. Dejligt ud. Det ser skønt ud. Tak. Se, hvorfor kamera er blevet nødt til at bruge. Er det en dødt, eller hvad? Yep.
Det her, det er my reading spot i dag, fordi det er som om, når jeg sidder her, så er der alt for meget, der sådan distraherer mig, selvom det hele altid er slukket, når jeg laver lektier. Det her, det er virkelig et godt sted for mig sådan at sidde. Og sidde og study, ved jeg godt, det er sådan lige, lige en tanke, jeg tænkte, jeg ville dele med jer. Har I også bare sådan nogle steder, hvor man bare kan sætte sig og så bare fordybe sig? Altså jeg har toilettet, og så her, der kan jeg virkelig bare sidde og give den gas. Kan vi lige her? Ja, det kan du få. Oh, det var delicious food in my belly. WordPress.com. Oh, ja, jeg glæder mig så meget til. Og man heller ikke glemme, at vi også har ghetto slutter ved. Forresten gad vi hen i cocktail på kigger den her. Åh, hvor lækker! Det er boys and girls, det er tid til at lukke for some vlog for i aften. Åh, Lina og jeg, vi har haft rigtig boyfriend, girlfriend hygge. Vi har ligget og set... Hvad fanden var den film, den hed? Samme dag næste år, tror jeg. Samme dag næste år med Anne Hathaway og en anden, der hedder Sturge. Sturges til efternavn. Fint nok film egentlig. Middelhandling. Ja, det var fint nok. Anyways, my family, tak fordi I sidder med. Og forhåbentlig så kommer det her til at virke inden for de næste par uger. Men lige nu må I nøjes med the old camera. Og good morning, internet family. Her, jeg er glad for, at jeg tog hjem i nogenlunde anstændig tid i går, så jeg ikke bare lå med mega tømmermænd her i dag. Og så vloggen. Jeg har lige edit the vlog fra i går. Altså, det har I jo set nu, når I ser det her. Men altså, det var en god aften. For satan, mand. Hvor var det bare... Det var inspirerende, og det var fedt at have nogle gode snakke med nye mennesker og sådan noget der. Ej. Sådan noget.